Jeg synes, noget af det fedeste ved at arbejde i en forsyning, det er egentlig, at det er ret usynligt arbejde, som vi er med til at gøre noget ved her i Novafos. Det er noget, folk ikke rigtig tænker over i deres hverdag, at vand får man ud af hanen, når du tænder for hanen. Du skal gå på toilettet og trække ud. Hvordan kommer det væk? Det er ikke rigtig noget, vi tænker over, men virkelig vigtigt i vores dagligdag. Så det her med at være en del af det synes jeg er rigtig fedt. Det, jeg sætter pris på ved at arbejde i Novafos, det er, at vi i høj grad kan præge vores egne projekter. Jeg har blandt andet selv taget initiativ til et udviklingsprojekt, hvor vi undersøgte, om vi kunne rense vandet mere effektivt om natten, og det kunne vi. Vi kunne både rense bedre, og vi sparede også en del strøm. Novafos er en god arbejdsplads, fordi der er højt fagligt niveau, og vi løser nogle virkelig spændende, komplekse projekter, og så er man altid sikker på, at man kan få hjælp fra en god kollega, hvis man har behov for det.